I dag vil jeg give en kort introduktion til hurtige trin i Outlook. For at arbejde så effektivt som muligt er værktøjet hurtige trin et rigtig godt redskab til at holde orden og overblik i din Outlook ved hjælp af hurtige genvejstaster. Min mailbox er bygget op således, at jeg har min indbakke og herunder en mappe, jeg kalder arkiv. Jeg har derfor brug for 2 forskellige handlinger i forbindelse med håndtering af mine mails, nemlig at oprette en opgave eller at arkivere min mail. Det gør jeg nemmest og hurtigst igennem hurtige trin. Her under fanen hjem ligger mine hurtige trin. Jeg klikker på pilen og vælger administrere hurtige trin. Her vil der være en oversigt over dine eksisterende hurtige trin i Outlook. Dem kan du vælge at slette, hvis du ikke bruger dem, eller du kan vælge at redigere dem. Jeg har slettet mine, så min oversigt er tom. Jeg starter med at lave et hurtigt trin til oprettelse af en opgave. Jeg klikker på ny, vælger brugerdefineret, og så navngiver jeg mit hurtige trin. Jeg kalder den 1. Opret en opgave. Under vælg en handling vælger jeg opret en opgave med en vedhæftet fil. Det her er altså den første handling i den her genvej. Men jeg vil samtidig gerne have arkiveret min mail, når nu jeg har oprettet en opgave på den. Derfor tilføjer jeg en handling igen, klikker på vælg handling og siger flyt til mappe. Så kommer der en fane mere frem her, hvor jeg kan vælge mit arkiv. Jeg tilføjer nu en sidste handling, da jeg gerne vil have, at mailen bliver markeret som læst. Jeg tilføjer derfor en handling og siger marker som læst. Jeg går ned i bunden og klikker på vælg en genvej. Her vælger jeg Ctrl+Shift+1. Jeg klikker på udfør, og jeg ser nu, at trinet ligger i min oversigt. Nu mangler jeg bare det sidste hurtige trin til arkivering af mine mails, som jeg ikke skal handle på. Jeg klikker på ny, brugerdefineret. Den her navngiver sig som 2. Arkiver. Jeg vælger en handling, vælger flyt til mappe, vælger mappen arkiv, tilføjer en handling mere og vælger marker som læst. Jeg går ned og vælger en genvej, og her siger jeg Ctrl+Shift+2 og klikker på udfør. Nu har jeg de 2 hurtige trin, jeg gerne vil have. Jeg klikker derfor på OK, og jeg er nu tilbage i min indbakke. Nu skal jeg til at håndtere mine mails. Det gør jeg ved at klikke på mailen. Jeg kan se, at den her mail, den skal jeg ikke handle på. Jeg skal derfor bare arkivere den. Det kan jeg gøre på 2 måder. Jeg kan enten gå op i min hurtige trin og trykke på mit hurtige trin, arkiver. Det gør jeg nu. Mailen forsvinder nu fra min indbakke. Den bliver lagt over i min arkivmappe og bliver markeret som læst. Jeg har endnu en, der skal arkiveres. Det gør jeg ved at bruge den genvejstast, vi lavede. Det vil sige, at jeg trykker på tastaturet, Ctrl+Shift+2. Nu sker præcis det samme. Nu kan jeg se, der ligger en mail, som jeg skal oprette en opgave på. Det gør jeg på samme måde. Jeg vælger enten at gå op og trykke på mit hurtige trin. Så bliver der åbnet en opgaverude med mailen vedhæftet. Jeg vælger eventuelt en forfaldsdato og klikker på gem og luk. Nu bliver der oprettet en opgave, mailen bliver arkiveret, og den bliver markeret som læst. Igen kan jeg vælge at bruge genvejstasterne på tastaturet. Jeg trykker Ctrl+Shift+1. Den åbner opgaven ligesom før. Jeg vælger endnu en gang en forfaldsdato og trykker gem og luk. Jeg håber, at den her introduktion gav dig en lidt bedre forståelse for opsætning og brugen af Outlooks hurtige trin.